Velkommen til kunstkalenderen. Hvilken betydning havde Boligen for Hammershøj? Det her maleri, som vi kigger på, er fra Strandgade 30, hvor Hammershøj boede i 10 år. Men han boede også andre steder, og hvilken betydning havde det? Det kigger vi på i dag. Der er ingen tvivl om, at det var vigtigt for Hammershøi, hvor han boede henne, fordi han ofte brugte hjemmet som atelier. Og han har udtalt på et tidspunkt, hvor han også boede i Strandgade nummer 30, at det er jo af vigtighed for mig at bo i en lejlighed, hvor der er gode interiører. Her er der gode stuer at i. Jeg har ikke haft et rigtigt atelier, siden jeg var ganske ung. Og der skal vi helt tilbage til, da han boede hjemme, hvor han havde et atelier i Allegade nummer 6. Han når som sagt at bo en række steder. Han flytter først fra som 27-årig, da han møder Ida. Og man kan sige, at sammenlagt af de år, hvor han er udeboende, altså i alt 24 år, der er de 13 på Christianshavn. Han er født, og det er der jo så mange, der er, men på den rensmandske gård, som ligger i København ved Stranden 2. Og rensmand var jo en rig mand, og også øh, i familie med Hammershøj. Det var simpelthen hans mors far. Og der boede de så her på anden salen, og Hammershøj har tegnet øh, stedet også. Derefter, da Hansmand, øh, altså den ældre morfaren, dør, så rykker familien, og de rykker til Frederiksberg Allé nummer 34 og bor i forhuset. Og øh, det er også en tegning, som Hammershøj har lavet af det sted. Og her har de formodentlig besøg af Karl Madsen og hans kone Thor. Som sagt fik han et atelier, eller han skulle betale for det, mens han boede hjemme, men han brugte også loftsværelset på Frederiksberg Allé. Og her er der en fotografi, hvor man kan se Vilhelm, der tegner lillebroren Svend. Da Ida og Wilhelm finder sammen, så flytter de i Nybakkehus, som ligger på Rabæks Allé, eller lå. Den her del, altså Nybakkehus, den er revet ned. Men der har han jo malet en af stuerne, nu er det ikke sådan, at man, man har virkelig en fornemmelse af, at de bor fint og godt. Det gjorde de også, men, men de boede ikke helt alene. Der, der, var simpelthen 38 beboere her. Og de flyttede også ind i noget nybyggeri. Nemlig Store Åhus på Å Og det var bygget af Ulrik Blesner, som jo havde en stor andel i, at Skagen kom til at se ud, som Skagen ser ud. Og det var jo nyt, det her byggeri og, det her maleri af forestiller Svend, og det er så Vilhelm, der har malet det. Men det var som om, at det var lidt for nyt. Rent personligt holder jeg er det gamle. Af gamle boliger og gamle møbler og af den ganske særlige stemning, som viner over alt det. Men han udelukker ikke, at der er andre, der kan have det på en anden måde. Nå, men de bor altså der, men så er de ude at gå en tur på Christianshavn, fordi det er et sted, som så godt kunne tænke sig at bo. Og der støder de altså over en lejlighed på første sal i Strandgade nummer 30 og kommer til at bo der i 10 år. Huset skal desværre istandsættes og de bliver nødt til at flytte, og de flytter så for øh, ganske kort tid ned i Kvæsthusgade. Og øh, på et tidspunkt mens de bor i Kvæsthusgade, der får øh, The Hammershøjs øh, besøg af hjemmet og han nærmest undskylder, at der ikke er så meget i selve stuerne, at det var udsigten, der var interessant for ham. Efterfølgende så flytter de i Bredegade. Noget af det mest typiske derfra, det er hans fascination af dørene, fordi de har en helt anderledes profil. Det er virkelig de høje døres lejlighed. Så sker der hverken der bedre, at de får mulighed for at flytte tilbage til Christianshavn. Det er nok til det bedre. Og det er i den her bygning, Asiatisk kompagni er op på første salen, og der skildrer han jo også bygningen, og det har han jo også gjort tidligere, så det har nok også været et stort ønske at komme til at bo der. Så på spørgsmålet, hvilken betydning har boliglinjen, den har haft en vanvittig stor betydning. Med Hammershøj er det jo rimeligt åbent, hvad vi kan læse ind. Det her maleri er jo det sidste færdiggjorte. Han dør i 16 af kraft. I 15 maler han det her fra strandgade nummer 25. Stolen er sat frem. Der er ligesom plads til William Hammershøi. Jeg læser ind. Der er kun én kaffekop på bordet. Men alle dørene er, er åbne, at han ligesom er på vej til en anden dimension. Men det er jo så min fortolkning. Men der er jo altid, der er aldrig ingenting.